Som politimand i beredskabet er der ikke to dage, der er ens. Anmeldelserne er meget forskellige, og det er også en af de mere sjældne opgaver, indsatsleder Thomas Christensen bliver kaldt ud på denne dag. Man har fra et kollega, der hedder Hjortespringens kollega, der har man anmeldt, at man har fundet noget ammunition, og herunder en håndgranat. Og så skal vi ud sammen med en anden patrulje, ligesom at vurdere farligheden i den her håndgranat. Selvom der nu er kaldt to patruljer til stedet, har indsatslederen en fornemmelse af, at det ikke er farlige våben. Det kan være sådan noget gammelt arvegods og sådan noget. Altså det er yderst sjældent, at det er sådan en rigtig farlig håndgranat fra vores tid, hvis man kan kalde det det. Det er som regel noget, der har ligget rigtig, rigtig længe. Men det skal vise sig, at indsatslederen kommer mere op på dupperne, da han først ser håndgranaten. Hallo. Hej. Hej. Vi går lige ned i kælderen. Ja. Er det noget, der er fundet i forbindelse med oprydning, eller? Ja. Ja. Okay. Vi aner ikke, hvem der har... Nå. Hvem der har sat det herind. Det der, det har også været nede i kassen, de her ting. Men du kan se, så holdt vi op, da vi så den der og pistolen, ikke? Det er jo en håndgranat, der ligger der. Ja, det er det. Det giver der ganske ret i. Og jeg har lavet mig fortælle, at det der, det er et gammelt granathylster. Nej, det er det også. Der er faktisk flet og detonator i. Sådan lige umiddelbart. Det overrasker Thomas Christensen, at både splitten og detonatoren sidder i, for så er der risiko for, at den er farlig. Vi skal lige ringe til ammunitionsrydder og så videre, om de kan komme og hente eller noget, fordi det er det som udgangspunkt noget, de vil komme og hente det der. Jeg ringer til dig, fordi jeg står ude på et kollega i Herlev, hvor man i forbindelse med noget oprydning har fundet en kasse, hvor i der ligger en håndgranat. Og efter min bedste overbevisning, så er det sådan en god gammeldags ananas håndgranat, både med prop i bunden og bøjle og split. Ja. Altså de der, dem ser man jo i går sådan tit, de der ananas håndgranater. Men lige den der, den synes jeg alligevel, der så sådan lidt mere intakt ud, end nogle af dem, de plejer at gøre. Og lige der. Yes. Okay. Så for god ordens skyld, så går vi lige lidt væk. Så går I lige lidt op ad gangen, ja. Men så lige lave det, ikke? Jo. Mens ammunitionsrydderne undersøger granaten, søger betjentene i dækning. Det er altid godt. Husk, kan du se bomben, så kan bomben også se dig. Og hvis det er, at de siger, at den her den er skarp, altså den kan rent faktisk godt sprænge i luften, så fjerner de detonatoren. Det vil sige, at de fjerner sprængladningen, så den ikke kan fejle længere, og så kan de bare nærmest tage den i lommen og så gå herfra. Til betjentenes beroligelse viser granaten sig at være ufarlig. Jeg har taget alle fingrene. Yes, yes. Og I hører ikke noget? Nej, vi står og venter. Og den er tom. Nå, okay. Det var bare ikke meget, meget fint. Ja, det kan man sige. Det var også... Det var også, det var også det, der gjorde, at man var sådan en tand mere på duberne med den, fordi den... Sådan skal det være. Det er det. Ja, derfor vi er. Men man ved det jo ikke, før man får skruet bunden ud i øvrigt. Ja, præcis. Så. Men vi må så sige, at 99% af dem, vi henter, de er helt ja. Tomme. Ja, det er det. Den er også... Ja, må man heller ikke den må man ikke. Nej. Ja. Jamen, så går vi op og siger, at vi har fjernet alt det, der ikke var farligt alligevel. De har fjernet den. Den var faktisk ikke farlig. Der var ikke noget sprængstof ind i. Så vi kører bare vores vej igen. Super, tak. Ja, hej.